hjertelig velkommen til Helene Stadstager. I skal i år se en forestilling, der skal en sang. Kan I have en rigtig god fornøjelse. Tak skal I have. Hvis jeg dog bare kunne finde ordene til min nye sang. Nikolaj, kan du ikke hjælpe mig? Nej du. Sådan spiller vi ikke. Du kan det med ord, og jeg styrer sværdet. Hvad skal jeg så gøre? Mit eneste talent er at skrive, og hvis jeg ikke har det mere, ja, så kommer der ingen penge. Og det går også ud af dig, og så får du ingen løn. Løn, siger du? Det minder mig om, at jeg skal have en lønforhøjelse. Allerede? Jeg ved ikke engang, hvad jeg betaler dig nu. Det betyder, at du har råd til det. Men hvis jeg ikke får styr på den her sang, så får du intet. Styr man dine og ude. Og ordet velkommen. Har I været på Hansom i Norden? Og har I købt noget godt med hjem? Ja, jeg har været hele Norden rundt og har tyndevis af den gode mjøl med. Ja! Jeg køber hele kassen. Folk her elsker mjøl, så det skal jeg nok få solgt. Det er en aftale. Men først skal I lige høre, hvad vi har gjort. Da vi var hos Jørgen Tollerup Skov. Hørte vi noget foruroligt? Ja, noget vi aldrig troede, vi skulle opleve. Da vi ankom til Tollerup Skov. Hørte vi en syg, vi sindssygt. Vikinger fra nær og fjern på vej ud på togt. Og før de så os, hørte vi, hvor de var på vej hjem. Det var lige til, at vi kom til at røste. Ja, da vi hørte, hvor de ville invadere. Vi kommer her til detaljer. Jasper, nu har jeg det. Det er da det, du skal skrive om i din nye sang. God idé. Nikolaus, en sang. Lad os få rystet nervøsiteten væk og synge en sang. Lad os synge en sang. Svært ved at tyde, hvad de mener. Det har du ikke kunnet i år, jeg har været din lærling. Nej, det er altså rigtigt. Hvad mener I med det? Så mine lærlinge, er det meningen, at I skal hjælpe mig, og ikke fortælle mig, hvad jeg godt ved i forvejen? Nå, godt ord igen. Ja, det var altså godt ord igen. Men hvad kan det betyde?
Det ser ud som om, at Thorleif skal samle hele Midgård. Det må betyde, at det er hans sande vilje. Det lyder da meget fedt. Lad os gå med den. Nu kommer Thorleif, så kan vi sige det til ham. Nå, Peter. Fortæl mig så, hvad du har fundet ud af. Du kommer på det rette tidspunkt, Thorleif. Jeg har netop tydet, hvad guderne har vist mig. Det ser ud som om, at du skal samle hele Midgård. Ja, Thorleif. Det er også længe siden, vi har været på pilgrimstogt. Lad os tage til Britannia og indtage landet. Så bliver du hersker hele Midgård. Er du sikker på, at det er en god idé, Flove, at samle Midgård er ikke nødvendigvis? Lad os samle som at herre og plønne og skylde landet på en anden og mere fredelig måde. Forestil jer at være hersker over hele Midgård. Alle vil kalde dig Thorleif den Mægtige. Ja, du siger noget, Bloke. Harald, hvor er du henne? Jeg er herfra. Hvad er der, Lars? Kom, min søn. Vi skal på plyndringstogt. Bloke, gør skibene klar. Mægtig. Hvad mener du? Hvor skal vi hen? Nu skal du høre, min søn. Vores seer har talt med guderne. De siger, at jeg skal samle hele Midgård og blive verdens mægtigste hersker. Nå. Ja, så derfor skal du jo med, min søn. Du skal jo engang overtage mit rige. Så nu er det på tide, at du rigtig træder i karakter og viser dig som den stærke viking, du er. Ja. Mener du det? Det mener jeg da. Kom med, min søn. Jeg kommer, jeg skal lige... Nej, Tia og Ivana. Nu kommer Harald. Ja, han gennemskår dig helt sikkert. Ja, det gør han sikkert. Nå, ja, hvad siger jeg? Hvad er det, jeg hører? Jo, altså. Ædle herre. Det ligger sådan, at guderne har talt. Du gør det godt, siger. Fortsæt. Ja, bare bliv ved. Det ser ud til, at Midgård skal samles til et rige. Og det er min far, der skal gøre det? Ja. Ja, godt tænkt, unge herre. Det er lige sådan, det ligger. Ja, okay. Men det må jeg også hjælpe ham med. God idé, ja. Kom. Landsbyboerne er glade, og vikingerne er langt væk. Men det kan også blive for roligt. Jeg synes, vikingerne er et spændende folk. Var din mund på, min dame. Vikingerne er farlige. Ja, da jeg var på din alder, invaderede vikingerne Britannia. Min far, den store kong Æthelred, trængte de usle vikinger tilbage. Ja, og der har været fred lige siden. Den historie har jeg altså hørt 100 gange før. Måske vikingerne ikke er så krigiske længere. Det vil jeg se før, jeg tror det. Vikinger er og bliver vikinger, og de skal ikke være i mit land. Hey, God, I'm
jeg gå selv. Nikolaus, så hjælp mig dog. Nej, denne skubbedag, så har du spændt rådet derude i. Ja, præsident. Fandt skærlen nede på kronen. Der er rygter, der kan skabe uroligheder. Har vi tænkt det, at det var bedst at tage med herop? Hvad er det så? Det er for rygter, vores tankelyses skjald går og spreder ud med sproget, Jasper. Det var handelsfolkene. De var på vej fra en tur hos vikingerne. Jamen, det er jo handelsfolk, Jasper. Handelsfolk er og bliver handelsfolk. De rejser jo ud i verden for at handle. Det er der ikke noget nyt i. Tag dig nu sammen, Jasper. Ud med sprog, skal. Vikingerne kommer. Hvad siger du? Vikingerne! Det kan ikke passe mig, hvor spændende. Så må vi jo gøre klar til invasion. Jeg tjekker op på vores forråd. Og Ebert, du må se til, at mændene er ordentligt bevæbnet. Ja, det skal jeg nok, min due. John og Henry, kom med mig. Jeg ved dig, Marcel. Hvad så med mig? Ja, hvad så med dig? Men det ved jeg da ikke. Skriv en sang. God idé. Kom, vi går ned på kronen igen. Hej, Guldform. Det er lige jeg er lidt efter. Hej, Lise. Noget nyt fra slottet? Nej, det er jeg, der har nyhederne. Er det rigtigt, at vikingerne kommer? Fortæl, vi har set og hørt. Det er rigtigt nok. De er på vej. Vi så dem selv gøre skibene klar. Men hvordan kan I være sikre på, at de er på vej hertil eller et andet sted? Jo, ser du hørt, at Thorleif har en seer, og hun har talt med deres skuder. Og hvad sagde guderne? Seeren sagde, at Thorleif skulle være hersker over hele Midgård. Ja, det var sådan. Det var det. Hvad er Midgård? Midgård, det er det samme som menneskenes verden. Okay, så det vil sige, at Thorleif tror, at han skal være hersker over hele verden. Det tror jeg altså ikke min far er inde i. Det tror jeg, at Thorleif er fuldstændig ligeglad med. Det tror jeg også. Men ser vi ikke snart dig til en god omgang terningespil over på kronen? Selvfølgelig. Hvis ikke I er bange for at tabe. Men vi kan jo også tage en lille sværkamp. Er du nu sikker på, at du vil det? Vi har jo altså trænet lidt siden sidst. Vi kan bare komme an. Så. Så får du. Kom nu. Ja. Så. Ja. Ja. Vi kan også komme ned. Kom. Mor, var du bare god til sværkamp? Ja, jeg kan mere bare se godt ud. Vi skulle gerne slå vikingerne, når de kommer. Men hvordan er du blevet så dygtig? Jeg har øvet mig, min pige. Vi var en lille traditionmør, som var berygtet blandt alle vores venner. Jeg hjalp mig bare med at få stand mod de vilde normaner. Du ligner mig faktisk ret meget. Var du bare sej, mor? Nå, jeg må hjem og se til min far. Skal du med? Nej, jeg tror, jeg bliver her lidt. Jeg har fået en del at tænke over. Hvis det er rigtigt, at vikingerne kommer, så er det godt nok godt, at jeg har købt alt jeres mjød. Ja, der er forhåbentlig nok. Vikinger er temmelig tørstige. Jeg håber, du har åbnet en tønde, fordi at her kommer de. Hvor bliver du af? Nej. Lå,
slået den ihjel. Krovær! Det er ikke med noget mjød at lade det gå lidt stærkt. Han gik den vej. Hold nu op, Jasper. Det bliver alligevel opdaget. Ja, herre. Han er den kongelige skald. Nikolaus. Shhh. Ja. Jamen, det var da godt. Så kan du jo vise os vej til slottet. Jeg skal lige have en lille snak med kongen. Plukke. Nej. Næsten lige så godt som derhjemme. Kom, videre til slottet. Næsten lige så godt. Jeg købte os dig din klaphen. Jeg må skille mig med advar, mor og far. Vær fri. Jeg spår ikke, jeg taler med guderne. Det er vist længe siden, du har forstået gudernes budskab. Meget længe siden. Hvad mener I med det? Så prøv at se her. Gudernes budskab er, at ulv og orm skal gå i bad. Hvad? Hvad? Det er jo kun sådan en måned siden, vi sidst var i bad. Nej, kom orm, vi går. Hvad er det skrækvinde? Hun får nogle flere gode idéer. Siden for hvornår har gulvet blandet sig på ens bedevaner? Siden for 5 minutter siden. Men nu skal vi arbejde. Tia og Ivana, der skal samles urter. Hvorfor i alverden skal vi altid samle et dumt urter? Hvor er det til noget? Det behøver jeg vel ikke at fortælle jer. Hvis I nu gjorde jer den ulejlighed at følge en smule med i, hvad vi går rundt og laver, vil I hurtigt opdage, hvad vi bruger urterne til. Nå, går du igen. Så lad os tage sammen med de ukrudtsmål. Ja. Mor, far, vikingerne kommer lige fra en Jasper. Lad dem komme, John og Henry. Stop at! De bliver svære at komme udenom! Kom, Eber! Vi har fanget din skjald! Overgiv dig, og vi slipper ham fri! Behold du ham bare! Han betyder ingenting! Jeg overgiver mig aldrig! Hvad? Betyder jeg ingenting? Au, den sved. Hej, Jasper. Læg Jasper, men vi kan lige ikke vinde en kamp mod vikingerne. Vikinger? I glemmer måske i tabt sidste gang, I var her. Vi kunne også lade være med at slås. Vi kunne finde en mere fredelig løsning. Det er vikingerne. Hvad snakker I om? Vel, Egbert. Nej! Nej! Jeg modtager udfordringen. Men der er i hvert fald kun én måde. Ja! Ja. Der er kun én måde at løse det på! Ja, lige præcis. Ja. Ja. Lad den stærkeste her vinde! Mine herrer! Jeg har en bedre idé! Ved med,
I ordner det, mens vi kan. God idé, Floke. Ebert, jeg udfordrer dig til et tvekamp. Ja, det var jo det, jeg sagde. Ja. Jeg modtager den udfordring. Ej. Jamen far, tror du virkelig, at du vil vinde tvekamp på Torvej? Yes, der regner du mig for. Det var godt, herre konge. Så mødes vi her foran slottet om 2 dage. Og vinderen bliver hersker over hele Midgård. Jamen velmødt, seer. Fortæl mig så, om jeg kan vinde tvekampen mod kong Evert. Guderne mener, at den stærkeste vinder. Ha! Så vinder jeg! Og jeg bliver Midgårds hersker, så er han. Vi er vikinger sønner, så tak os om tykker og ordninger tår. Vi vil gå ud på hæveren, sejren den er store. Vi er vildgårdens hæmper, krigerne fra det højeste nord. Evert han er i stræning, kalder på sin lad huske herre op den drage skærøse og hver vejen den kunne sig. Vi kan vinde hver tvekamp, tvinge dem ned til en pause. Ja, tak. Der er pause. Caféen er åben. Okay, så vil jeg sige velkommen til anden akt. Værsgo at gå i gang. Kom og køb! Kom og køb! Vi har de fineste smør. Sikke nogle fine ting, I har med hjem denne gang. Ja, hej Lise. Vi tænkte på dig, da vi købte dem her. Åh, vil du ikke lægge den til side for mig, så min far kan købe den til mig? Tak, dit fjollehoved. Jeg kan se, fantasen kan lide de fine ting fra mit hjemland. Hvem er du, som kender mig? Undskyld, jeg glemte helt at præsentere mig. Jeg er den mægtige høvding Thorleifs højrehånd. Mit navn er Floke. Ham skal du passe på. Han er en luskebuks. Man kan ikke stole på, hvad han siger. Det
Det siges, at mange af hans talegaver har fået mange på glat is. Hvad mener du? Det ene øjeblik er din bedste ven, det andet er din værste fjende. Du skal vide, prinsesse, at det var ikke min hensigt, at det skulle ende med en trick-up mellem din far og Thorleif. Nej, det var Haralds idé. Det er ham, der vil have kamp. Jeg foreslår en fredelig løsning. Men Harald og Thorleif vil ikke høre. Stop med at sprede din løgneflukke og bed din far. Han har sikkert brug for dig. Tak, herre. Jeg vil straks finde min høvding. Nå, så det er den store vikingesøn. Jeg hørte dig, der fået ideen om en tvikkamp. Du tror måske, at din far kan vinde. Tror du virkelig, hvad det flukke har sagt? Så er du godt nok dummere, at jeg regner med. Og desuden, så vinder din far. Det gør han altid. Nå, nå. Gør du igen. Men han lød altså så overbevisende. Ja, det er han god til. Han er en rigtig luskebuks. Ja, det sagde Styrman Vild også. Og ham stoler altså på. Ja, jeg tænker på, vil du vise mig din by? Ja. Her træ ligger på den her måde, betyder det, at der er noget stort i vente. Er du sikker? Hvor der ikke sker. Jeg er jo ikke sikker på noget som helst. Det ved I også godt. Hvad er det, I står og laver? Det ser spændende ud. Prøv at se her, dronning Elvira.
runernes for fremgang og lykke for dronningen og hele hendes familie. Virkelig? Din hører vi en Thorleif-hallers lige udfordret min mand, kong Ebert, til en svikkamp. Det synes jeg ikke, der er meget lykke og fremgang i. Nå, det kommer vel an på udfald. Se her. Thorleif venter på din gode spådom. Han er på vej. Jeg gør klar til at kaste runer igen. Dronning Elvira! Hvad laver de her i vores lejr? Er de blevet trætte der svækling af en mand? Og så skal de være så velkomne her hos os. Ellers tak, min gode herre. Men hvis jeg skulle få brug for at bo sammen med en svækling, så skal jeg nok henvende mig til dem. Nå, se her. Fortæl mig noget godt. Nå, der er du, min due. Men sig mig, hvor er Elise? Er hun ude og føjte igen? Ja, hun omgås meget ved uforum. De plejer at spille tanke kronisk. Hvad siger du? Spiller min trone og min terning med simple handelsmænd? Din hykler, det ved du da godt. Nå ja, ja. Det må jeg jo så have glemt. men jeg synes nu alligevel, at det er forkasteligt. Sådan en prinsesse og almindelige handelsmænd. Hvis det kan berolige dem, skal jeg nok gå ud og lede efter hende. Er de så glade? Ja, så er jeg så glad, min due. Der er gode nyheder. Prøv at se her. Runerne spår fremgang og lykke for høvdingen og hele hans familie. Oh, mægtig seer. Det vil jeg se frem til. Ja, og nu må I gerne gå. Alle sammen. Også dig, Floke. Jamen herre! Ja, ud! Jeg skal være alene. Du sagde præcis det samme med dronning Elvira. Er du godt klar over det? Shhh. Ja, selvfølgelig er jeg det. Hvor er de guder, når jeg skal bruge dem? Bundet på ryggen. Og se,
Der sprang hun i, og den sprædte basse rundt og praler, og så får han mit slot. Nej, det skal blive. Løgn skal det. Jamen, der kommer han jo, den lille hanekylling, som tror, han kan klare mig. Så du tror ikke, at jeg kan klare dig, din pralhals? Jeg tror ikke. Jeg ved, vi vikinger vinder altid. Må jeg lige minde den herre om, at sidst I prøvede på at invadere Britannia, der flygtede I med halen mellem benene. Min far, den store kong Æthelred, fortalte mig hele historien. Ja, vi havde en dårlig dag den dag. Men din far er her jo ikke længere, så nu er det bare dig, vi skal have ned med nakken. Du tør måske ikke, hva'? Er du bange for at tabe, hva'? Er det derfor, at du praler sådan hele tiden? Jeg tror da vist, det er dig, der er bange for at tabe. Men vi kan da også bare tage den nu, og så slipper du for at blive ydmyget i morgen. Nej. Sådan spiller vi ikke. En aftale er og bliver en aftale. Vi to, vi mødes i morgen. Hvorfor hjalp du mig ikke, da vikingerne fangede mig? Er du gal? Det er min løn ikke høj nok til. Desværre. Er det nu, vi skal snakke lønforhold? Igen? Har vi ikke lige gjort det? Jo, men der var vikingerne jo ikke. Godt så. Du får 100 kroner mere om måneden. Skal vi ikke runde op til 200, nu vi er i gang? 200? Du er en hård hund at handle med. Wow. Sikke vidunderlig. En by, du bor i. Sikke mange flinke mennesker, du kender. Ja, vi vinder med nærmere bekendtskaber. Men du og din rejsespiller er nu heller ikke så tosset. Tak. Men jeg kunne nu godt undvære Floke. Ja, så er vi to. Se. Lige hvem vi har her, Nikolaus. Hallo Elise. I to er vist blevet gode venner. I to er vist blevet meget gode venner. Det kalder jo næsten på en kærlighedssang. Gør det ikke, Jasper? Jamen det nærmest råber på en kærlighedssang. Hallo Elise, vil gerne kisse Misse. De er så smukke og så unge. Mål, vi snart skal til bryllup. Sig stille og blæd dig ud. Så du det, Nikolaus? Jeg har ikke helt mistet mit talent. Den har så ikke ramt af plet. Ja, det må fejres. Vi skal på grob! Jeg er hele tiden godt folk. Som I alle ved, er det i morgen den store tvekamp, der sidder. I den anledning arrangerer min lærermester den store sær en blodfest. I alle inviteret. Kom med. Ja! Det lyder godt. Det er længe siden, vi har haft den store fest. Har I noget en god mjød? Masser. Ja! Thank you.
sammen. Find jer en plads og tag en tromjøde. Prøv at se at udføre det store blodritual, vi offrer til kommunerne for et heldigt udfald til tvekampen i morgen. Ja! Åh, store guder, tag imod dette offer fra jeres ydmyge tjenere. Odin, Tyr og Thor, vi har brug for jeres kampgejst. Idun, Sif og Freja, vi beder om omtankens kraft, kærlighedens styrke og ungdommens mod. Ivana og Tia, bring mig vores offer. Må dette offer bringe et heldigt udfald på kongernes tvekamp? Ja! Så tager vi den anden i hænderne. Jeg forstår slet ikke, hvordan min mand kunne sige ja til en tvekamp, og så endda mod din trådlej, som er så kampvand. Sådan er det, når den ene halve kylling i sådan en anden, med endnu et slagsmål. Jeg har for øvrigt lagt mærke til, at Harald og Elisa tilbringer meget tid sammen. Hvad må man skal ligge i det? Ja, en høvdingesøn og en prinsesse. Det må guderne, ja, det må guderne blive. Nu må jeg hellere til at gå hjem og gøre Torleif klar til i morgen. Det er hyggeligt at mødes. Ja, det er hyggeligt at mødes. Jeg må se, at jeg gør det klar. Thank you.
Tak i kjolen, konge. Her er dit udstyr, Evert. Og lad nu være med at blive stået hjem. Tak, min kære. Af hjertet tak. Og tak for din evige omsorg, min elskede due. Værsgo, Torlej. Han er udstyr, og lad os være med at være på hård ved ham. Ha! Ja. Mine damer og herrer, skal vi så se, at denne sag afsluttet? Må den bedste mand vinde? Ikke, Torlej? Lad kampen om Midgård begynde! Så kom an, din lille kylling, så jeg kan slå dig til plumpfix. Hvad venter du på, hva? Hva? Jeg skal give dig igen af samme skuffe. Nå. Ja, du er klar, ja. Det kan jeg se. Og lige når I er skidt i bokserne. Nå, jeg skal give dig, skal jeg, din opkomling. Kom så op! At samle hele Midgården. Ikke ved kamp, men ved venskab. Ja. Hjælp nu din nye ven på benene og giv hinanden hånden på jeres nye pagt. Ja. Ja, kom nu, Torleif. Helt godt. Kom. Ja. Lyt ikke til den falske seer! Ej, en så dårlig elever! Torlej, det var jo dig! Jeg skal være konge og hele Midgård! Og jeg skal være din uundværlige højre hånd! Det var jo det, jeg havde planlagt! Planlagt? Ja. Loke, ja. Hvad er det, du står her og siger? Har du i virkeligheden hele tiden bare vil mæle din egen kage? Guderne har hjulpet mig med at åbne mine øjne. Jeg ser alting for første gang, som det i virkeligheden er. Du har fået mig til at gøre mit folk, min familie og kong Eberts stor uret. Du er ikke velkommen her. Din nidlige skrød for fred! Alright.
at vi... Jamen, at vi endelig kan blive venner. Kom her, min pige. Jeg er også dig, Harald. Og hjertelig tillykke. Det her, det skal da fejres. Jeg har den. Ved Gud og guderne. Jeg har den. Hvad har du? Min sang. Min nye sang. Fantastisk. Lad os høre den. Ja. Nej. I skal alle sammen synge. Ja. Jeg ved ikke, hvor det er. Vi kan tage imod den til fisk. Ja.
og så ryster mit lidt. Wow, det er en pinke blomst. Det her er faktisk til Sylvest. Vi skal jo rigtig godt mange år. Godt en tak for et rigtig godt sagerstøt. Yes. Og jeg håber, at det er det sidste. Vel, hej! Sanne Telling! Sammen med Sylvester. Hun har skrevet tekst i musikken sammen med Annie. Og på grund af nogle ændringer i hele det stadsætter, har Sanne været min rigtig gode støtte. Og tak for det, Sanne. Den buket var I til en anden, men uligan. Men til gengæld sagde hun, at meget, meget gerne ville have dem dog tilbage. Så jeg får min vilje alligevel. Kom an. Det jeg gerne vil takke Annie for, det er de her dejlige kulisser. Som hun stille og roligt bare flytter ind i, maler og flytter ind i. Og i år har hun faktisk næsten helt alene om at male dem. Yeah. Så derfor vil og du skal ikke komme nogen klar i. Til gengæld har alle hjulpet med at bygge det hele op, og det er bare stop. Der kommer man ikke. Det er ikke det, vi snakker om, men nej. Og jeg elsker blom. Og tusind tak til jer som publikum. Ja. Ja.